Hvorfor så perfekt? Oplev fuldstændig jævn stoftransport, takket være optimeret fremføring og det originale IDT-system fra FAF. Det originale IDT-system på din FAF-maskine er indbygget og altid klar til at hjælpe dig. Du skal ikke påsætte andet ekstra udstyr. Hvad er hemmeligheden bag denne powerfunktion? IDT-systemet er synkroniseret, så det flytter sig i takt med transportøren. Stoffet transporteres fra oven og fra neden samtidig. Uanset om du syr langsomt eller hurtigt, frem eller tilbage, transporterer stoffet altid jævnt og ens. Det tidstestede IDT-system sikrer den optimale stoftransport, du forventer på alle stoftyper og uden behov for justeringer. IDT er alt, hvad du behøver. Selv når du syr to forskellige materialer sammen, som for eksempel fløjl og satin, eller syr skrå sømme, forrykker lagene sig ikke. Sømmene er helt flade. De hverken strækker sig eller rynker. IDT-systemets slanke design garanterer præcisionssyning, selv på smalle stykker, f.eks. ved issyning af lynlås. Vanskeligt stof som fløjl forrykker sig ikke. Og strikstoffer strækker sig ikke ud af formen. Med det originale IDT-system syr din FAF-symaskine i læder uden problemer. Topstikninger i flere lag denim eller overkraftige sømme er enkelt, når du bruger IDT-systemet, kombineret med kraftig tråd og en topstikningsnål. Striber og tern matcher perfekt, uden at du skal bruge mange knappenåle. Syentusiaster over hele verden er begejstrede for den forskel, IDT-systemet gør. For kvilteentusiaster er det originale IDT-system uerstatteligt og helt unikt. Med IDT-systemets stoftransport er svære diagonale sammensyninger nemme. Det unikke IDT-system kan på enestående vis gribe og fremføre selv små stofstykker, hvilket sikrer maksimal præcision og professionelle resultater. Sammensyede sømme passer perfekt sammen i hvert eneste kvilteprojekt. Det originale IDT-system er specielt godt, når man kvilter, fordi lagene transporteres jævnt både fra oven og fra neden, bliver kviltens bagside nøjagtigt lige så flot som forsiden. Sy nemt og hurtigt kantebånd på. De ekstra stoflag er ikke noget problem. IDT-systemet giver altid et resultat, der er perfekt jævnt og fladt. FAF tilbyder et imponerende udvalg af trykfødder, der er specialdesignet til det originale IDT-system. Selv på bånd eller garn laver IDT-systemet flotte og præcise pyntesømme. Dette er endnu en grund til, at syentusiaster ikke kan undvære IDT-systemet fra FAF. Fuldstændig jævn stoffremføring både fra oven og fra neden i mere end 45 år. IDT. Det originale kun fra FAF.